En lejlighed, når vi var ude, eller vi var i Danmark, eller hvor vi var, til og ikke at prise sine arbejdsvilkår og fortælle, hvor fremragende det var. Og en gang imellem tænkte jeg, mon ikke du overdriver lidt. Han kunne ikke overdrive det her. Jeg håber, han vil få nogen, der vil følge efter, der vil gøre det samme og prise de arbejdsvilkår Aarhus Universitet byder sine forskere. Tak for i dag.